startende, så vil vi gerne bevæge start nummer 77, når der er mere om at holde sammen. Og foregående rytter Mave Ding sluttede første plads med 4 fejl i tiden 41,40. Og næste klasse, det er forventet at starte kl. 14.00, og det var næste klasse, der forventet at starte som programsat kl. 14.00. Hvor vi kommer ind til det er godt. Det er jo pænt. Og forlig kl. 5 er en følge, Sandra Lærke, Stelle Bilette, Anker Pedersen, Josefine Stenholm Knudsen, Stine Holm og Rasmus Ries. Sommerstart nummer 77, Karina Telsen gerne kom på banen. Og det betyder, at det er start nummer 78, Pernille Carlsen om at holde med starten.